Marsvinet og skæggegamen. Der var engang et marsvin. Det hed Panda. Der var også en skæggegame. Den hed Lille. De skulle på en afrikansk restaurant. De kom derind. De kunne ikke blive enige om, hvad de skulle have, så blev de enige om, at de skulle have en toretters. Den ene var med salat, og den anden var med kød. Morale. Selvom man ikke kan lide det samme, kan man godt gå på restaurant. De 2 frøer og dødsvejen. Der var 2 frøer ude i skoven. Der gik en vej igennem den. De 2 frøer skulle over på den anden side af vejen. De skulle til fødselsdag. Den ene frø hoppede ud på vejen, og så hørte den en lastbil. Den kiggede hurtigt op, og den anden råbte vent, men frøen kunne ikke høre den. Den havde travlt med at komme væk. Sprut! Så blev det ikke til en fødselsdag. I stedet for blev det til en begravelse. Moralen er, brug knolden, det er det du har den til. Bien og katten. Der var engang en bi. Den skulle ud og have noget mad. Men så den en kat. Katten havde bier. Derfor løb den efter bien for at dræbe den. Det var fordi engang blev katten stukket. Katten løb så hurtigt, at den løb ind i et træ. Og så blev katten stukket. De døde begge to. Man kommer længst med det gode. Musen og feen. En lille mus med navn Bumle var lige ved vågnet og skulle til at spise. Men den havde ikke noget ost. Så måtte den ud og finde noget ost. Den kravlede op på køleskabet og ind, fik osten. Den skulle lige til at gå ind, da der stod en fe foran den. Gå ikke derind, der er en kat derinde. Nej, men feen havde ret. Katten var derinde, og Bumle døde, imens var feen ved at spise ost. Sådan går det, når man ikke lytter til sine venner. Moralen er, lyt til dine venner. Slut. Frøen og vejen. En dag da frøfar kom hjem fra arbejde efter at han havde arbejdet i 3 dage, var der blevet bygget en stor motorvej foran dens vandhul. Frøen var nødt til at krydse vejen for at komme hjem. Da frøen hoppede ud på vejen, kom der en stor bil. Bilen ramte frøen med et smak, og frøen var flad. Frøbørnene ventede på frøfar hele aftenen. Moralen er, man skal give sig tid til at tænke, før man handler. Pigen og drømmen. En dag skinner solen dejligt varm. Pigen vågner, og så skal hun ud og malke, og så skal hun ud og sælge mælken. Og så går hun og dagdrømmer om hun kan købe 4 heste og 5 føl og 3 kaniner og et slot og en tjener. Måske får hun også råd til at købe en balkjole og en brudekjole og sko, der passer til.
10 duer og 5 bøger og 6 stole. Vil hun også gerne have. Hun falder og taber mælken. Og så græder hun slut. Moralen er, man skal ikke gå og dagdrømme. De 2 frøer går over vejen. Der var engang 2 frøer, der havde gået en tur. De 2 frøer hedder Tobias og Emil. De 2 frøer skal gå over en skovvej i den store skov. Da de skulle over vejen, siger Emil til Tobias. Kom nu, vi hopper over vejen. Så siger Tobias, nej, vi skal først kigge os. For ellers blev vi kørt over af en bil, men Emil sagde nej og hoppede over vejen og blev kørt ned. Tobias kiggede sig for først, inden han hoppede over vejen, og der skete ikke noget med ham. Moralen: man skal altid kigge sig for, inden man går over vejen, fordi der kan komme en bil. Kæmpen og alfen. En gang var der en kæmpe, der lå og sov. Så kom der en alf og hoppede på kæmpen. Op og ned. Kæmpen vågnede, fordi alfen hoppede på ham. Kæmpen sagde, jeg spiser dig. Nej, vil du ikke nok lade være med at spise mig? Hvorfor? Fordi jeg er så lille, så kan jeg hjælpe dig en gang, hvor du har brug for hjælp. OK, sagde kæmpen, men du kan ikke. Og så blev kæmpen taget til fange af nogle dyr. Kæmpen råbte hjælp, og så kom alfen og hjalp kæmpen ved at trylle lidt, og så kom kæmpen fri. Moralen er også, at de små kan gøre gode gerninger. Sådan der. Fluen og myren. Der var engang en flue og en myre. Myrer, de var bedste venner. En dag, da de legede ved søen, så de en ko. Da sagde fluen til myren, skal jeg drille koen? Myren sagde nej, men fluen gjorde det alligevel. Og da den lige begyndte at drille koen, tog koen sin hale op og slog fluen lige i hovedet. Og så døde fluen. Myren blev så bange, at den løb hjem og ville ikke fortælle det til nogen. Moralen er, man skal tænke sig, før man gør noget. Isbjørnen og isen. På Nordpolen gik en isbjørn sig en tur på Nordpolen, og så blev det mørkt, og den fandt en hule og lagde sig til at sove. Næste dag vågnede den og gik videre. Nu havde den gået 13 kilometer, og den gik videre. Den fandt 3 fisk og spiste dem alle sammen og blev træt. Den og byggede en igle ud af noget sne og lagde sig til at sove. Og den vågnede og gik videre, og så kom den til noget is, der var flækket, og det var tyndt. Og den faldt i. Moralen: du skal ikke være for hurtig. Løven og ræven. En løve boede i en skov. Dens hule var meget rodet. Ved siden af den boede en ræv, som havde en meget fin hule, bortset fra dens tag. Det var grimt og skævt. En dag sagde løven til ræven,
Dit tag er skævt og grimt. Det skal laves om. Det gjorde den så. To dage efter sagde ræven, dit tag er mindst lige så grimt, sagde ræven surt. Slut. Morale. Kast ikke med sten, når du selv bor i glashus. Kampløben. Der var en bi og nogle insekter og en bips og en snegl, der skulle løbe kamp. Det er på Kinas mur. Den er 6.000 kilometer lang. De skulle løbe nu. Der er vand på vej, når I løber. Om 3, 2, 1, 2, 3, set go. Der er var de gode mod de onde. Der kom en god mand, imens var alle foran, men ikke sneglen. Ham mand havde en drik, der gjorde andre hurtigt. Den gav noget til sneglen. Den gled afsted. Alle var mål nu. Alle de andre var tørstige. Men ikke sneglen. Der var vand hen tæt på målen, men så kom sneglen i mål, og vinderen er sneglen. Men moralen er, at man kommer længst med de gode. Frøen Otto. Der var engang en frø, der hed Otto. Den boede i ørkenen. En varm sommerdag gik den en lille tur ved vejen for at finde noget vand. Lige pludselig, da der var gået 3 timer og 40 minutter, så den et smukt vandfald på den anden side. Så skyndte den sig at hoppe over vejen uden at tænke sig om og blev kørt over som en pandekage. Moralen er, at man skal tænke sig om, før man gør noget.